Aarhus Universitet har givet mig muligheden for at fordybe mig i de fag, jeg har stor interesse for. Det er motiverende at lære noget sammen med andre mennesker, der deler den interesse. Det er sjovt at gøre det med de mennesker, fordi de deler passionen, og fordi man kan begejstre sig over de samme små ting. Og det hjælper også, at der er undervisere, der er dedikerede og dygtige. Hvis du skal vælge at studere sprog, så skal du have en interesse for lige præcis det sprog. Det er historien for det land, hvor de sprog de tales. Det er også spændende at læse litteratur, som er skrevet på det sprog, og er mennesker, der er opvokset i den kultur. Dyk ned i sætningsanalyse og se, hvordan sproget udtrykker sig, hvordan man vender tingene på det pågældende sprog. Hvis man har passion for sprog, så skal man bare gå i gang. Så skal det nok lykkes.